Kære Lars. Tilgiv mig min formodning, men jeg vil kommunikere med dig på dansk. Opbygningen af min tale vil ikke være kompliceret, jeg tror, du vil forstå det uden problemer. Lad mig begynde med at sige, at der er en grænse for fysiske kroppe, kaldet døden. Men der er også en tid for åndelige kroppe, som for eksempel film. Dette overskud, som åndelige kroppe har, hvad enten det er en bog eller en film i forhold til den fysiske død, er en zone for interaktion mellem særlige væsener. Min ven, jeg vil gerne anbefale dig at deltage i realiseringen af projektet Room of Wishes. Forfatteren og instruktøren af dette projekt er Alexander Shapiro. Jeg vil ikke sige noget om ham, bortset fra at min anbefaling er korrekt. Dette projekt fortolker filmen Stalker af Andrei Tarkovsky. Denne fortolkning er hovedlinjen i serien. Strukturen i serien, The Room of Desires, er kompleks, og jeg vil gerne sige, at instruktøren vil komme til dig ved dit første signal og fortælle dig om alle etagerne i projektet The Room of Desires. Jeg vil være umådelig taknemmelig for din holdning til min anmodning, uanset hvad den måtte være. Tak skal du have.